Halløjsa, her er det Flemming K. endnu gang med en lille video. Jeg har fået et spørgsmål fra Illuminere Orsinias, der spørger sådan her. Må man spørge, hvordan du laver de stjerner, der er på billedet? Og jeg er gået for, at stjernerne bliver spurgt til af stjernerne, som er på billedet her. Og jeg kunne da godt tænke mig at lige prøve at lave en lille hurtig ting for at vise, hvordan man gør det. Så jeg har bygget sådan et lille dokument her, der egentlig bare består af et simpelt lag med en baggrund på. Så tager jeg fat i mit brush tool, går op i min brush preset, som ligger heroppe, og vælger brush nummer, den som normalt vil ligge, for jeg er sådan nummer 5, den der hedder Soft Round Pressure Opacity. Og jeg sætter størrelsen til en størrelse 14, og har en hardness på 0%. Så åbner jeg vinduet heroppe, som åbner vores brush panel frem. Og brushpanelet er det panel, som I ser her, hvor jeg styrer enheden af brushen. Det første, jeg gør, det er, at jeg ændrer på min spacing på det faneblad, som sidder her. Det hedder Brush Tip Shape. Og afstanden her, den sætter jeg til 250%. Så skifter jeg til det næste faneblad, der hedder Shape Dynamics. Og ind under Shape Dynamics sætter jeg Size Jitter op til 100%. Så sætter jeg en scattering på, og scattering, den skriver jeg også helt op til 1000%. Sådan. Så opretter jeg et nyt tomt lag. Sådan. Og det nye tomme lag, der maler jeg så nogle få brushes hen over mit dokument på den måde her. Sådan der. Så kan jeg gøre det, at jeg kan tage mit lag, som sidder markeret her, dobbeltklik på selve laget, og få åbnet op for min layer styles. Og der åbner jeg for den her, der hedder Outer Glow. Og i min Outer Glow, der skifter jeg allerførst lige til en helt hvid farve. Sådan. Så sætter jeg min size op ganske gevaldigt. Faktisk op til omkring en 10-16 pixel, sådan her. Så får de ligesom sådan en lille stjerne halo på. Og så klikker jeg OK. Så laver jeg et nyt tomt lag ved hjælp af Shift Command N. Stars 2 kalder jeg den, og klikker OK. Nu gør jeg det, jeg går tilbage på mit brush tip shape heroppe, og ændrer min størrelse fra størrelse 14, og helt op til en størrelse 40, cirka der. Så på mit nye lag, der laver jeg lige nogle enkelt flere stjerner på den måde her. Sådan der, de er lige lidt større. Så holder jeg min Alt-tast nede, klikker på FX-ikonet på Layer 1 og trækker det op på Layer eller på Stars 2-laget, og så får det samme effekt. Og på den her måde kan jeg altså bygge et stjernelag, der ser dybt ud. Se, det var en kort introduktion i det. Mange tak, fordi I kiggede med. God jul og godt nytår med venlig hilsen fra Flemming K. Og husk på, det var ikke længe inden, der kommer et nyt kursuskatalog.